Ja. Ja. Ach. Bitte. Danke. Jamen, hvad skal vi snart fortælle, hvor vi så nu på lang afstand, at den, den gik med sådan en lang pind heroppe. Det er åbenbart sat fast i den. Og så kørte vi over på den anden side og kravlede ned igennem en grøft og gik ud langs der korn. Og den gik ud i korn, det var meget, meget svært at se. Det sidste lykkedes det der. Det var en fantastisk byrse. Special. Ja, super. Super. Det er guld. Ja, lad os sige.